Hej, mit navn er Morten, og det, jeg skal til at se, er min allerførste date med min kæreste, Rita. Lad os spole lidt tilbage i tiden. Fuck. Hej. Puha, er du nervøs? Nej. Okay, godt. For jeg kan godt lide en cool fyr. Jeg er helt cool. Hvad skal vi have at spise? Jeg tror bare, at jeg tager en burger. Hvad med dig? Six hours later. Hvad med en pizza? Nah. Steak? Nah. Fiskefilet? Jeg er vegetar. Hvorfor kigger du så overrasket på mig? Fordi du først siger det nu. Du spurgte mig ikke. Hvad kan du så godt lide? Jeg kan godt lide agurker. Så... Jeg tager bare en agurk. Nå. Fortæl lidt om dig selv. Jeg hedder Rita. Hvad med dig? Jeg kan godt lide at gå lange ture i skoven og bare høre fuglene synge. Jeg bruger min fritid på at tegne. Okay, spændende. På Snapchat. På Snapchat? Se, her er et eksempel. Wow, det er også virkelig flot. Det tog os vildt lang tid. Vildt lang tid? Vildt lang tid. Ved du, hvad jeg godt kan lide ved dig? Nej, hvad? At du er så sød og inviterer mig på den her date og vil betale det hele. Men hvad? Hvad kan du godt lide ved mig? Jeg synes, du har et flot andet... form. Wow, tak Morten. Det er der aldrig nogensinde nogen, der har sagt før. Er der ikke? Jeg synes, at vi er vildt gode til at give hinanden komplimenter. Kom, giv mig et til. Ja. Yeah. Måske vi skal gemme komplimenterne til senere. Spurgte du lige, om vi skulle være kærester? Nej, egentlig. Jeg vil gerne være din kæreste, Jesper. Jeg hedder Morten. Tænk, at vi allerede er blevet kærester. Rita, jeg tror, vi har misforstået hinanden. Du har ret. Jeg har ikke forstået halvdelen af alt det, du har sagt. Men bare rolig, vi skal nok fikse dit mumleproblem. Jeg bliver nok nødt til at smutte nu, for jeg tror, jeg kommer til at lave en akavet stemning, og jeg vil helst ikke ødelægge det endnu mere. Skriv til mig på vores månedsdag. Ja, som I kunne se, så gik det egentlig meget bedre end forventet.